Altså. Okay. Ja. Bare kør lidt langsomt, så du ikke... Kør langsomt. Okay. Jeg tror, jeg klikker. Vældig. Jeg tror, jeg klikker. Oh, fucking lag. Please! Åh, oh, du er fucking tæt på. Prøv langsomt nu. Det er bedre med Grim Planet-bilerne, fordi de har lige tag. Sejler! Så kører lidt længere. Nej, ikke baby. Fuck off. Nej, du skal jo falde rigtig ned, jo. Den der. Fuck you! Yeah, boy! Nice. So bros. What's up, this is me rolling. Good morning. Det er ikke ting. Der er på udsynet. Oh. Shit, perfekt. Fuck. Oh, nice, man. Nice. Men det er noget, man kan gøre sådan, så der kommer tre lastbiler op på hinanden. Ja. Vent lige, min mor ringer, kom igen. Vent lige, kom igen. Okay, bare hold lige op ad. Længere tilbage. Længere tilbage. Ja, roligt, nu vent. Awesome. Vent. Åh, oh, det er lækkert. Fuck! Vent. Sådan der. Okay, ja. Awesome. Optager du hammeren? Ja. Okay. Jeg skal lige have fart på. det bliver vildt, siger jeg bare. Og ikke hoppe ud af bilen. Jo. Hvis I over, hvis I er oppe i luften, så prøv at se, om I kan hoppe ud og så lande op på færgen. Hold! Okay. Det kan man. Det er fucking også. Kom on. Det er fucking også. Ui. Ikke zoom ind, du? Jo. Nej, hvordan er det zoom ind? Zoom ind? Jeg ved ikke, hvordan. Kan man det i spillet? Ja, det er med plus og minus tasten. Åh, guys, jeg kommer til at flyve til helvede, man. Nå, undskyld, det er ikke. Til helvede. What? Yeah. Shit, lol, det flyver til helvede. jeg skal bare bruge mine flyver, jo. Ja. Vi kan flyve op til helvede. Yay. Op til helvede. Okay, rolig nu, Christian. Du skal ikke så meget tilbage. Hvad? Du skal ikke så meget tilbage. Nej, men jeg kører bare hele byen rundt. Jeg skal have god speed. Ja, yeah, man. Og low cost. Ej, jeg kommer nu. Bare bliv, hvor jeg er. Yeah. Der kommer Papi og kører ind i jer. Jeg dytter dig. Fød dig. Men Hammer, du skal ikke blive bange. Jo. Der sker jo ikke noget forløb. Ja, tak. Fucking shit, man. Oh, fuck. Jeg blev helt du skal optage det, Tommy. Jeg kan jo ikke se, hvor du flyver hen. Fuck, jeg fløj helt forbi det store skib der. Okay, guys, vi skal ikke være i gruppe. Vi skal ikke være i gruppe sammen. Hvorfor? Fordi... Nej. Nå, er det. Hvorfor? Hvorfor skal vi ikke gruppe sammen? Nej, men jeg tror, man slår hurtigt hinanden ihjel med sådan noget der. Fuck, man, jeg fløj virkelig. Nå, så hvis vi er i gruppe, så kan vi slå hinanden ihjel, eller hvad? Ja, så kan vi hurtigt slå hinanden ihjel. Nå, men så er det bare slet også. Jamen, jeg skal stadigvæk hen over til det der skib der. Jeg ved ikke lige, hvor det er henne. Okay. Nå, men Harmon? Hvad? Den eneste måde, du kan slå mig ihjel på, det er at skubbe en online bil, ligesom når vi slår de andre ihjel. Det er på samme måde. Ja, den er vej. Skibet, bare kan lige ud, så møder jeg skibet. Nå. Jamen, jeg skal lige over have noget damage. Er det ikke skibet her? Nej, det er ikke det skib. Nå. Det skib kan man ikke komme over til. Jeg følger efter dig, Harmon. Ja. Nå, det er der. Okay, guys, jeg gør lige sådan, så... Okay, nu er jeg lige på at være bærest. Sådan der. Skal du være bærest? Ja, jeg skal lige på at være bærest. Men guys, den der bærest flyver højst. Ja, det ved jeg godt. Det er derfor, jeg skal være bærest, så skal jeg lige optage det. Ja. Nå ja. Men... Okay. Motherfucker. Lol. Fucking bæde! Hammond, hop ud af bilen. Lol. Er du oppe på taget? Nej, jeg røg ikke langt nok væk til at kunne... what the fuck? Jeg røg ikke langt nok væk til at kunne flyve deroppe af. Okay, det... Jeg tror, det var mig, du ville gå efter først. Ja.
Nå, jeg kan ikke se det endnu. Åh, oh, shit. Okay, hop ud af bilen. Ej, jeg er heroppe i stedet. Hvad skete det med bilen? Den sprang, eller hvad? Den forsvandt? Nå, det faldt ned i vandet. Nå. Det er Tommy, det er nu, hvad der foran. Jeg er heroppe nu. Og du bruger sig med mig, Christian. Ja. Men jeg skal lige have tilløb. Og det fede er, vores biler går ikke i stykker af dig. Ja, det er nice nok. Ja. Jeg ved ikke, måske have en speciel vinkel eller sådan noget, så jeg kan blive rigtig vej. Jamen det er det, men man skal have en anden vinkel. Jeg tror, man er så. Jeg kommer. Ja. Yeah. Jamen, det er også det, jeg kan lige være ved bag. De fejl, der er, gør det ikke bedre. Det kan jeg lige være ved bag. Yeah. Fordi så kan man blive ved med de ting der. You wanna fucking know? What the fuck? Det var... Jeg tror, jeg ramte dig forkert. Ja. Hvis det er din bil, gik ikke engang stykker over. Oh, og det er jeg. Og du prøver igen, så. Ja. Det er fedt. Ja. Fucking good, man. Shit. Nu er du faldet ned i vandet. Nej! Nej! Jeg skal være blevet i bilen! Jeg har lidt bil. jeg skal være blevet i bilen. Fordi så ville den ikke have død, tror jeg. Så ville den ikke have sprunget i luft. Jeg troede, den ville falde ned i vandet, så det var derfor, jeg hoppede af. Ja. Hvad det her? Okay. Det var to. Holy shit. Jo. Holy shit. Ja. Gider jeg lige så godt at prøve det. Løg, jeg kom i den vej! Jeg ramte en usynlig væg! Løg, jeg blev på taget nu! Løg, jeg blev på taget nu! Løg, jeg blev på taget nu! Kan I se mig? Ja, jeg kan se det. Ja, der er jo! Jeg ser bilen. Bilen sprang, den kørte bare videre. Sprang din bil så? Ja, ja. Det ender da ikke, den sprang. Nej, den sprang. Det var sådan, det kørte på en mærkelig måde. Den pingpongede. Guys, jeg ramte en usynlig væg! Bilen ramte en usynlig væg. Ja, eller sådan noget. Yeah. Ja, men jeg kan også gå med usynlige ting her. Men hello, Christian, kan du virker det, hvis jeg er over på den anden side? Herover. Jeg prøver der. Så prøver det at gøre det samme. Jeg tror også, det virker der. Det er fucking awesome, det her, man. Jeg kan spille det bare, faktisk. Men det finder vi ud af. Jamen lidt. Okay, nu holder du derovre, fuck. Lol, der står her i start. Der står faktisk en bil foran mig. Jeg ved ikke om... Fuck. Jeg kommer til at ramme... Ja, det er lige meget, bare kør. Lol, awesome, jeg optager nu. Sådan der. Nej, jeg hopper ikke højt nok. Ja. Jo. Åh, lige vil du falde ned i vandet, man. Hvis den mur ikke havde været der, man. No, jeg kan ud. Jeg vil lige skubbe mig. Stop med at lag. Oh fuck, lag er det lag også af mig, man. Sindssygt. LOL. Hvad er du hen? Oh shit, det lagget. Lag. Oh fuck. Lag er det på taget, nice. Nice. Nu er balancen langt på taget. Min bil så fast. Gør din det? Ja, min lastbil så fast. Og du skal lige se. Vælde. Bliv der. Skal lige se det. Fuck, det fløj her, man. Det lagger lige der, hvor jeg skal køre ind i der, man. Hvor sidder det først? Nå, der er han. Jeg tror, jeg skal lige se det. Jeg kan ikke køre op. Ach, det tager, what the fuck. Vent. Men guys, jeg kan også se, at de andre biler er bedre til at gøre det med. Ja, lige skub. Det er bare kun til, at folk gjorde det med van. Lol, den kører slet ikke engang. Nej, men tænk, what the fuck, man. Ja. Og fandt sådan fast. Jeg kan lide, at du burde stoppe siden, når du gjorde det. Kom og kør det. Ah, fuck. Sådan der.
skal du dø, ham? Du håber bare ikke, at lastbilen bliver smadret. Ja? Du håber bare ikke, at lastbilen bliver smadret. Ja. Jeg forestiller mig. Åh, oh, shit. Ah, der sker ikke noget. Nå. Goddammit. Ja. Åh, fint er ikke noget. What the shit. Fuck? Wee. No. Hvad er det? Min bil. Åh, oh, det er spændende det her, mand. Flying to in the sky. Eller star, tror jeg ikke. Så skubber han mig om det, what the fuck? Da. Jeg kommer nu. Ej, awesome. Mit liv er sort som et hul. Som ja. Det ligner lidt af et kul. Hvad er det, biler, mand? Det er lidt biler, de går op. Fuck ja. Åh, oh, nice. Skøn, oh, hvad det her? Der er en, der lige har julespil på. Han købte på to jul. Julespil på to jul? Eller ikke julespil. Åh, oh, nej. Wiii! Åh, oh, shit. Nu! No. Jeg faldt i vandet. Det var lidt en klasse. Så bare sådan lidt sjovt ud, synes jeg. No. Jeg drar rundt. Det er også godt, det er flot højt nok at optog, fordi der var også en anden, et også en anden klip, jeg så lige før. Det var sådan, det var sådan en fyr, der kørte på to hjul eller sådan noget, han kørte sådan virkelig nice. Oh, no. Ja! Oh, jeg er deroppe. Nej, du er. Nej, du er ikke op ved den helt op ved taget. Nej, men det kan man også komme. Er det også det? Lol. Yeah. Lol, det er først. Nu sidder jeg bare fast. Lol, what the fuck? Han prøver at skubbe tunge. Det er for en vartning. Jeg ved ikke om jeg... Jeg tør ikke, fordi ellers så rører man bare ned i vandet måske. Nej, han kan ikke falde i vandet, der er noget synligt væk. Eller det, okay. Lol, jeg kan bare gå rundt på det skive nu, man. Lol, det tror jeg ikke. Jeg er Titanic! Jo, hel. Yay! Oh shit! Oh, oh nice! Help me! Hvor er du henne? Kæreste. Ja, jeg kommer. Ja. Ah, fuck. Den er absolut lærer sådan noget. Hvorfor gider den ikke? Hey, nu skal jeg lige tilbage. Åh, oh, ja. Åh, oh, shit. Hvad fanden er det? Åh, ja. Hvad laver han? Nå, det kan man. Jeg tror, jeg tænkte bare, what the fuck laver. Nå, han sidder sikkert bounce på eller sådan noget. Yeah. Oh, dammit. Oh, fuck. Åh, det der er da. Fuck, det var helt fint. Jeg er blevet løbet, det er bare for kæld, bare. En gang til, fam. Så. Nu gør vi det, bitch, ja. Jamen. Kan du snakke pænt, Harmo? Undskyld. Ja. Lol, det lyder som du sagde, at du er en old bitch. Oh. Du er ikke mig, det der. Tak. Nej, det, jeg sagde også, Tommy. Jeg sagde ikke noget. Jeg sagde bare, det lyder som om, at du sagde. Ja. Eller en grund. Åh, fuck, jeg ved det! Nej. Også. Nej, jeg. Jeg flår over på den anden side. Seriøst? Eller vandet over på den anden side. Nej, seriøst. Jeg lander på den anden side. Nej, jeg lander ikke over på den anden side. Jeg røg over skibet, så lander jeg ved vandet. Okay, jeg tror faktisk lige, du røg over på den anden side. Fucking Antonius, mand. Holy shit, mand.
Kommer jeg også ind. Holy shit, det er så sygt, det er sådan like, oh, please, I can fly. Svømme. Hvad laver manden? Han kan lige ikke bare kigge på mig. Hvorfor skyder han? Dumme skyde. I believe I can backflip. Oh, der er en truck her. En truck. Gør skønt, jo. Ja. Har man prøvet at gå ind i min bil, og jeg går ind i den anden? Det er du klar? Vi gør det samtidig. 1, 2, 3, nu. Hvad? Lol, du går ind i lastbilen. Lol, du går ind i lastbilen. Den der. Okay, prøv at køre fremad. Jo. Nå, okay, der skete ikke noget. Jo. Sådan der. Ja, lad mig tage den. Lad mig tage den. Ja, bare lad tage den, bare lad tage den. Og så bare kører lige der, hvor han var. Ja. Ja, lige der. I'm coming. Lige der, eller hvad? Ja, lige her med et eller andet sted. Jeg gør bare sådan her. I'm gonna come. Det er godt. Der. Ja. Tommy, kom med din bil. Okay, jeg kommer. Fordi... Hammond har... Jakob? Ja. Benjamin Hammond. Benjamin Hammond, Jakob. Ja, hvad er der, Katrine? Jakob. Hvad mener du? Er det bare til Christian? Hammond? Tommy, stil din bil lige ved siden af Hammond. Okay. Sådan der, og så... Fordi... Altså, sådan her? Ja, fordi så flyver vi alle sammen. Hvad er det sammen. Der? Kan jeg ikke hjælpe med Hammond. Hvad er det der? Det var fordi ham, det han skubbede der. Hvorfor fandt den? Nå, den skubbede ind i min. Hvor jeg skal lige bruge dem der. Jeg håber, at jeg bliver ikke spawnet den der lastbil. Nå. Ja, det bliver spawnet på et tidspunkt. Bare hold her. Bare lige se til, når den bliver spawnet, så ikke kør. Og ikke kør, når den bliver spawnet. Nej, nej, du skal skynde dig, Sådan der. Nej, men det er ikke det herovre. Nej, det er et andet sted her. Åh, oh, fuck! Den spawner! Lort, min bil flyver! Den spawner, den bliver spawner. Nej, hallo. What the fuck, guys? Den blev spawnet, man. Jeg kan godt se, hvordan det så ud. Hvad er det for en mand? Det er kæmpe boot, man. Oh, no. Godt se! Okay. Off! Jeg bevægede bare lidt, prøvede at køre, så... Okay. Nå. Hvad sker? Guys, vi skal prøve noget. Vi skal lige prøve at se, hvad sker der, hvis jeg spawner den, så. Jeg skal lige prøve at se, om der sker, hvis jeg går foran, lige foran den. Nå, jeg vil ikke holde sig. Nå, det skal ikke være. Guys, vi mødes derovre. Yay. Så er rigtigt. Vigtig møde. Vi skal med. Ja, hvor det var. Men jeg er der. Jeg skal lige prøve selv at se, hvad der sker, hvis jeg spawner på, hvor jeg er. Ja. Åh, fuck. Hvad gjorde du det? Den flyver. Den flyver, man. Hvad gjorde du det? Er det, at du er en flyver, eller hvad eller andet? Vi skal lige prøve alene og se, hvad der sker, så... Der! Nej, prøv at pukke fremad. Hvor fuck, hvad er så bil, man? Man dør bare direkte, som kører. Nej, men det er interne, man ikke kan... Jeg troede, man kunne flyve. Jeg troede, man kunne flyve med det der bug der. Kunne man ikke det? Nej, men det kan man med den her over. Tommy, prøv at vise... Prøv at komme her over. Okay. Det er lige her. Vel. Man skal være. Vel. Så prøv at komme herover. Snuf. Snuf. Åh, fucking lag, undskyld. Åh, fucking lag. Den der skal ødelægges. Åh, fucking lag. Hey, det er min bil, man. Undskyld. Der kommer en lag. Gud, der lag. Hvor er I henne? Fast maden. Nå, I er ikke gruppe sammen. Hvor er I henne? Hammerne kører til der, hvor vi plejer. Jeg husker det. Oh, fuck. Vi skal lage væk nu. Nej. Tom, bare bliv her. Okay.
Hvor jeg er henne. Jamen, bare kom herover, hvor det er, vi var før. Kron. Jeg er langt væk fra, jeg tror. Men jeg ved ikke lige, hvor jeg er henne. Okay, Hammond, du ved godt, hvor færgen er. Du kan få G i stedet for den anden knap der. Hvad laver du? Nej! Nej! Nå, hvor er det? Nej, kom nu, skynd dig spawn ind, jeg dør. Okay, jeg går ud. Nej, ikke gør det. Den springer ind, inden den når spawn. Jeg vil faktisk gerne se, om det spawner, så se, hvad der sker. Ja. Så springer den både samtidig med. Oh shit, dude. Den er ikke sprunget endnu. Lol, jeg går lige, hun bliver bare bange, jeg så bare stille. Det er fordi, du har et våben. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Spawn. Kom nu. Se. Holy shit. Åh, det er så sejt. Du slår helt vildt op. Jo, du synes, du ikke optaget det. Ja, det er dyrt, Tommy. Jeg kan jo se dig optage det. Hvad er det? Men guys, skal vi prøve med en bil den her gang? Og se, om man kan flyve. Det er det, Tommy gjorde jo. Jeg fløj flyver højt op. Og også. Jeg tror, du bare døde. Jeg døde også, men jeg fløj virkelig og højt op. Ja, lad os prøve. Det kan være, at du flyver længere. Lol. Er du klar til at flyve afsted? Flyve afsted. Det er det nye airport. Divination. Det er en test for... Lol. Fand, hvad laver han? Den bringer om nørd. Fucking idiot. Lol, what the fuck? Hvad laver han? Fucking rank ham der, man. Jeg fik ham. Lol. Og tager et æg. Fuck, tab, æg. Tab. Vil du ikke bounce, så? Det for os. Vil du ikke bounce? Fucking slå mig ihjel, den retard, man. Vil du ikke bounce, så hvis du tager den? Han er stadig premium, what the fuck? Nej, det er en anden af. Han bliver pludselig ikke premium, hvis han dør, eller hvad? Åh, oh, shit, den er der. Lol. Åh, oh, fuck. Ja. Yeah. Why? Hvad er det snyde? Hvad kan det være, du... Lol. Det sker ikke noget med dig. Du er død. Det sker ikke noget med mig. Okay. Hvad det er? Det er snyde, jeg vil gerne prøve at flyve. Hey. Det sker overhovedet ikke med noget med min bil. Jeg vil gerne prøve. Det ved jeg sgu ikke, hvordan taler man retards på? Kamtofler. Kamtofler. Gå sådan der. Oh shit. Prøv bare sådan der, bare sådan der. Lol med spawn sådan en der. Gå sådan. Fuck væk. Det er sgu nok lidt sjovt. Det er godt bare mørk. Ja. Lol, hvordan bestiller jeg penge? What the fuck? Fordi vi gør det, ja. Du må ikke gøre det, det fordi det er sådan en prøvetur, vi får, sådan der koster penge. Det er en prøvevision. Det er sådan en forlystelse ting. Så skal vi give lidt 50 kroner for at prøve. Ja, for de hjemløse. Kom nu, jeg vil prøve. Jeg vil prøve forlysten. Jeg har betalt 50 kroner for det her shit. Nej, jeg har Tom, jeg tror, du skal tættere på, Elias. Tror du? Jeg tør ikke at gøre det nu. Fordi så kommer han bare lige pludselig. Ja, det er underligt, at den er brændt. Ja. Det blev spawnet brændt. Ja, den gjorde. Jeg tror, du... Men ja. Den virker stadigvæk. Kom, det nåede du. Jeg tør... Lad være med at røre på knapperne. Nå? Lol? Det fuck, den er nede under. Den er nede. Vi skal... Lol, kan I ikke se den her blå en? Jo, man kan. Lol, what the fuck? Den mæste den. Lol, what the fuck? Lol, jeg kan godt se lige, der er brændt på jorden.
Lol. Awesome. Oh, holy shit. Fuck. Okay, hvis jeg kører tilbage, så tror jeg, den bliver spawnet opad. Måske. Måske, nu kører den opad. Hvad? Så den bliver spawnet. Ja, så den... What the fuck, man? Jeg ved ikke. Skal jeg gå ud af den, eller? Nej, prøv at gætte. Så kan jeg lige alarme gerne igen. Det var igen. Det er fordi, jeg mæste den. Ja. Det er sjovt, at jeg mæste, fordi min... Det er fordi min lastbil, det er den stærkeste jo. Så er det, den bliver bare smast. Ja. Sjovt. Ja. Nice. Lort. En grøn blandt mod. En grøn blandt mod. Fuck. Ingen kan slå. Det er vores job. Åh, fedt, man. Nu blokerer vi nu. Holy shit. Lort. Og nu springer den her. Fuck, man. Så hvad skete med solen ikke engang, hvad der skete? Bang bare. Det går min også nu. Fuck, det var ellers så meget. Måske skal vi gøre det en af gangen. Ved du det? Tænker jeg. Fuck, Katrine. Hvad? Er du træt? Lidt. Så kan man det throw. Jeg tror, så vi skal gøre det en af gangen, Christian. Men ja. Tommy og Harman? Det er fordi, man skal ramme den sådan okay. Noget af det. Jamen, du så jo, hvordan det skete. Du var det ikke lide men ja, du skal lige prøve at gøre det alene, så det virker. Ja. Jeg kan godt lide, at vi finder sådan nogle mærkelige ting inde i APP. Er hvad, Tommy? Jeg kan godt lide, at vi finder sådan nogle mærkelige ting inde i APP. Det er det, der gør det også. Vi skal lige se, om det virker. Ja. Nej, bare bliv væk. Jeg skal lige prøve at gøre det alene. Ej. Jeg tror kun, det virker, fordi man er main. Jeg ved, at den responder nu. Bare bliv der, Tommy. Skal lige se, om jeg kan gøre det alene. Der! Okay. Skal vi se. Hvad så? LOL! Nå, øv. Det virkede ikke, hvis jeg... LOL, den overlevede. What the fuck? Den ser ikke ødelagt ud. Men jeg synes, det er underligt. Hvordan kan det være, at I virker for jer, og I virker for mig? Okay, guys. Lad mig prøve alene. Jamen, giv mig light. Lord. Jeg kan ikke lide, at du går igennem bilen. Hvad du? Det må du altså gøre, at jeg aner det der p-line. Det må du ikke gøre. Jamen, jeg kan lide. Rigtig godt, du gør det. Nu som det virker. Ja. Lol. What the fuck? Ah, what the fuck? triple backflip. Oh, jeg kan lige lave triple backflip. Nice. Backflip. Guys. Er du noget galt? Prøv at ramme fra siden af. Lol, jeg er heroppe. Lol, jeg er hvor er det fedt, at du kommer? Det er bare sådan en moonwalker. Det er sådan en lille moonwalker. Nej. Oh. Det er sådan en nice triple backflips, baby. Nice of first. Hvor er vi bygge, man? Vi ses. Hold lige, vi vil også prøve. Nå, motherfucker. Hey, det er spændende. Jeg ved bare. Nå, what the fuck? Oh yeah, vi kan bare løbe. Jeg ved ikke. Yes! Hvordan? Okay. Kan man? Så er det rigtig Mike Jackson. Nej, jeg gjorde det! Nej, jeg faldt med. Okay, der er sådan en der. Okay. Der er en slutning der, lige der. Ja. Jeg kan nå den længere. Ja. Jamen, så går jeg den vej. Lad os tage en bil. Jeg kan godt løbe, jeg kan. Det skal nok blive sjovt, det her. Mm. Oh shit. I have a bad feeling about this. Yay. Jeg fandme glad for min. Lol shit, man. Lol. Nu springer min bil. Ja.
Eller det gør den ikke. Det der pissepotte skal rykkes. Mega irriterende. Du skal også rykkes. Okay. Nå, det var vildt inden. What the fuck? Jeg troede faktisk lige, du var død. Nå, nu er jeg ikke flere skud til penge. Du er død for lidt. Tommy, skynd dig at gøre dig klar. Skynd dig at gøre dig klar, Tommy. Okay. Tommy. Ja. Jamen. Jeg er stadig skud. Oh shit. Nå, nu sprang jeg den også. What the fuck? Åh, oh, shit. Skynd dig, Hammer. Skynd dig. Min sidespejl er ødelagt. Ja, det skal jeg nemlig se. Hvis jeg er en. Det skal jeg nemlig se en, jeg skal her, for eksempel. Sidespejl er ødelagt. Ja, yeah, what the fuck? Er det? Jeg tror altså ikke, Tommy han bliver ødelagt. Nej, så brænder alle bilerne, eller så brænder alle legetøjene. Hold da. No, der var en bad dragon deal, du ja, ikke havde haft. Jeg har det helt lært med. Ja, det er dit knæ. Nej. Har du en idé i hånden? Jeg vil have den. Jeg vil gerne have den, du har i hånden, Hammer. Det er den, man kan sparke den. Hvor meget skal du have for den? Den er gratis. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan give dig. Yay! Den kugler. Ja. Hammer, hammer, hammer. Prøv bare på at lade det ja. Med bil. Prøv bare på at lade det med bil. Lade hvad? Og på at lade dig med bil, prøv at hoppe på det her. Når jeg er i bilen? Eller når... Jeg prøver at hoppe op på lader i min bil. Ja. Og så se, hvad der sker, når den kommer. Nej, nej, baby, baby. Det kan jeg jo ikke. Ja, det er shit. Jamen, prøv at se, om du kan komme ind i bilen. Ja. Okay. Og så skal man så prøve at køre fremad, ja. Jamen, jeg tror ikke, det virker, fordi I skal... Ja. Det er fordi, I bliver jo skubbet tilbage, det er derfor. I skal være foran den, det er derfor. Okay, ja. Help me! Hvad er det fløjt, what the fuck? Du er en dårlig søndagsjournalist. Ja.